Jeg synes, at vi har fået et meget bedre fællesskab her på skolen, fordi vi har haft fælles gymnastik, og jeg har bare været med til at altså, skabe nogle gode rammer om det her efterskoleår. Jeg har også gjort, at man får en masse nye venner, og man ser alle ens venner på en anden måde. Sådan set kræver det ikke så meget at have gymnastik. Det gælder for det meste om at være med, og det er sjovt, når man er i et stort fællesskab, hvor du er sammen med dine venner. Altså, man kan jo lære rigtig meget af gymnastikken, og der er jo mange, der starter, når vi kommer her, som aldrig har lavet gymnastik før. Så derfor bliver vi også udfordret på rigtig mange måder, fordi vi laver noget, som vi ikke lige sådan havde regnet med, at vi skulle lave og sådan noget. Nej. Altså, jeg prøvede heller ikke gymnastik, så jeg kom her på Vandløs Efterskole, og så prøvede jeg det meget for sjov. Og så endte jeg op med at gøre det hver dag, og det blev til noget mega fedt noget. Ja. Og så næste år, så skal jeg allerede starte på gymnastik. Ja. Så. Ja, jeg har også overvejet gymnastik rigtig meget herefter, fordi man ligesom er blevet bidt af det, og man har sådan et helt specielt fællesskab omkring det, og, sådan, og vi har det bare skide hyggeligt i alle timerne. Og sådan. Vi lærer i hvert fald rigtig meget af det. Ja, og man lærer at bruge sin krop på andre måder, end man lige er vant til. Og vores pigegymnastiktimer, de starter egentlig som rigtig en opvarmning, hvor vi lige prøver at lære nogle grundteknikker og få noget rytme ind i kroppen. Og så går vi videre til nogle serier, noget udstræk og noget hop og sving, og der arbejder vi også nogle gange med håndredskaber. Drengegymnastikken, den starter som regel ud med, at vi har udstræk. Efter udstræk, så har vi sådan styrke, gang, og vi svinger. Altså svingsekvenser. Nogle gange laver vi også vores strengeserie, og så øver vi tit spring. Sådan på stationer rundt, og så til sidst, så gik vi den bare gas i store trampoliner på banen. Og det er bare super fedt. Altså, der er jo mega mange fede ting ved at lave opvisninger. En af mine yndlingsting, det er nok, når vi sidder i bussen og har mega meget bushygge, når vi er på vej hen til alle de opvisninger, vi nu skal lave. Ja. Der kan man virkelig mærke, at fællesskabet det spiller en stor rolle. Ja. Når man er en del af en sådan, så stor ting som opvisning. Ja. Og vi er meget tætte sammen, når vi laver opvisningerne. Ja. Også lige inden vi skal til at gå på gulvet, hvor vi står og tripper alle sammen og bare glæder os mega meget til at komme ind og lave en super fed opvisning. Ja. Altså, vi lærer os fra hinanden, og vi hjælper hinanden ved de fejl, vi har, og gør hinanden bedre. Ja. Men det er mega fedt. Ja, det er virkelig fedt op. Og opvisningerne, de er bare noget af det fede. Spring, det er også mega fedt. Mm-hmm. Man får rigtig meget ud af at springe til opvisningen. Ja. Så kan man ligesom også vise, hvad man har lært, og ligesom vise alt det, man har gået og arbejdet med hele året, fordi vi har fandme knoklet på det her. Ja. Og vil gerne lave noget fedt, som vi ligesom kan vise. Og så får vi jo også bare tilbage, når der man ser sådan et super fedt publikum, vi har. Som i for eksempel på Horsens, hvor det var, altså, det stak helt af, fordi det bare var så fedt. Ja, og der det var sådan et skidt af publikum. Ja, det kan nogle gange være sådan ret skræmmende, kan man sige. Men man oplever noget helt fantastisk. Ja, og det kriller man får imellem, lige inden man skal til at gå på gulvet. Det er bare mega fedt. Ja. Der er jo mange ting, der er særligt fælles for musik, jeg tror egentlig. Helt det tænker, det er nok alle de smil, vi bringer til hinanden. Det er jo en af de eneste fag, hvor vi alle sammen samlet. Og så man lærer jo rigtig mange nye at kende. For eksempel mig og Peter, vi blev sat sammen, så her, og så har vi fået nogle gode snakker.